Hej Søren, tak for dit feedback. Du skriver til mig, at jeg skal præcisere, hvilken sætning garanterer, at udsagn 1 er sandt, og hvilken sætning, som præciserer, at udsagn 2 er falsk. Jeg vil lige starte med at definere de to sætninger. Altså Pythagoras sætning lyder, at hvis en trekant er retvinklet, så gælder AN plus BN er lige med CN. Hvor at Pythagoras' omvendte sætning lyder, at hvis AN plus BN er lige med CN, så er trekanten retvinklet. Og i og med, at vi har de her tre værdier, altså vi har A-værdien, B-værdien og C-værdien, så vil jeg mene, at begge udsagn bliver afgjort af Pythagoras omvendte sætning, fordi at vi kan jo sætte A, B og C værdierne ind her, og så hvis det er, at de ikke er lige C, begge to, så kan vi jo så se, at de ikke er en retvinklet trekant. Og for god ordens skyld, så kan vi selvfølgelig lige gøre det igen. Vi starter med udsagn 1. 3 i anden plus 4 plus 4 i anden er lige med 5 i anden. Det giver altså 9 plus 6 er lige med 25, det vil sige 25 er lige med 25, hvilket betyder, at udsagn 1 er den retvinklede trekant, som jeg også kom frem til i aflevering B. Hvis vi går videre til udsagn 2, så får vi altså 5 i anden plus 11 i anden er lige med 12 i anden, som der så giver 25 plus 121 er lige med 144, som til sidst giver 146 lige med 144. Altså udsagn 2 er ikke en retvinklet trekant. Så jeg vil sige, at begge de her to udsagn bliver bevist af Pythagoras' omvendte sætning. Så sagde du så, at jeg skulle, så spurgte du mig, om beviset for Pythagoras' sætning også er beviset for Pythagoras' omvendte sætning. Og det mener jeg, at det er, fordi at Pythagoras' sætning, eller Pythagoras' omvendte sætning, er jo sådan set bare den omvendte sætning af Pythagoras' sætning. Det vil sige, at beviset for Pythagoras' omvendte sætning er jo beviset for Pythagoras' sætning bare omvendt. Så på den måde vil jeg mene, at det er det samme bevis bare omvendt. Det tror jeg var min mundtlige besvarelse for aflevering B. Jeg håber, jeg har fået alt med. Hej.